Små bunker af smadret bilrude er de sidste spor efter et dramatisk døgn her på Vokshatten i Tårnbjerg. Jeg hørte faktisk ikke noget. Jeg fik faktisk beskeden fra min søn. Han ringte til mig og siger, hvad er det dog, der sker i Vokshatten? Han havde hørt det udefra. Hætteklædte mænd skød mindst 2 gange mod en mand i en bil her på Vænget. Alice Andersen bor få meter fra gerningsstedet. Hvis det er banderelateret, så er det jo bare noget, der... Jeg vil ikke sige bare, men altså, så kan det jo ske alle steder. Det er bare lidt grimt, det kommer helt hævet. Det er vi ligesom ikke vant til. Området her ved Tårnbjerg Gymnasium og Tårnbjerg Kirke er normalt et helt stille parcelhuskvarter med både ældre mennesker og mange nye børnefamilier. TV2 Fyn har talt med nogle af dem, der oplevede skyderiet på nærmeste hold, og det var en voldsom oplevelse. Det kan Fyns politi da også bekræfte. Det undersøgelserne nu har vist, det er, at en personbil, som holdt parkeret på en parkeringsplads ude omkring Skærmehatten, bliver opsøgt af 2 personer, hvor der er afgivet skud mod bilen, og efterfølgende så kører bilen fra stedet, og der bliver afgivet yderligere skud mod bilen. Der er ikke mange detaljer, politiet ønsker at komme med endnu, men man har fundet bilen, der blev skudt på, og talt med manden, der sad i bilen. Hvem han er, og hvad hans relation er til gerningsmændene, kan man ikke fortælle. Det er heldigvis ikke noget, vi ser hver eneste dag, men vi må også erkende, at en gang imellem så oplever vi jo i samfundet Danmark, at der bliver afgivet skud i det kriminelle miljø, og det er så også det, der er tilfældet her. Tilbage i Tårnbjerg har skyderiet da også været et samtaleemne på gymnasiet. Det ligger lige ved den vej, hvor der blev skudt. Det er da rigtig ubehageligt, at der er bandeopgør så tæt på både et gymnasium, men også i sådan et sølvbryllups villakvarter. Det er jo lidt usædvanligt, men jeg håber, der snart er politiet for opklaret det. Gymnasieelever, medarbejdere og dem, der bor i nærområdet, de skal fortsætte med at leve det liv, de lever, fordi der er ikke nogen ting, der peger på, at der er en relation til hverken lokalområdet eller gymnasiet. Brian Linke tog selv en tur rundt i klasserne i dag for at høre, om eleverne var bekymrede. Der er nogle få elever, der sagde sådan, ja, de havde godt nok lige tænkt over det, men i det store hele tror jeg faktisk ikke, at det er noget, de sådan, tænker så meget på. Skal man bare acceptere, at det sker, når man bor i en by som Odense eller hvad? Ej, det skal man sgu da ikke. Altså, det må de da finde ud af og gøre noget ved. Men hvad skal de gøre, han er sagt? Ifølge Bjarke Vestesen tyder meget på, at det er en helt ny bandegruppering i Odense, som har været involveret i skyderiet i Tårnbjerg. Der er en ny gruppering, som kalder sig meget fantasifuldt for VO for Voldsmose. Det er en gruppering bestående af i øjeblikket en halv snes stykker, en 10-12 stykker. Jeg ved også, at der er en leder af gruppen og en bror, som i hvert fald lederen er kendt for kriminalitet. En gruppering, som selvfølgelig skal ud og manifestere sig, skal ud og vise, at de er til stede i byen, og deres modpart, det er jo den i øvrigt ganske velkendte gruppering fra Korsstykkeparken, nemlig NBV, forkortelsen for Nyborgvej. Og hvad betyder det for bandekonflikten i Odense, at en ny spiller, hvis man kan sige det sådan, simpelthen er kommet ind i billedet ved siden af de grupperinger, som vi jo før har talt om? Jamen det viser jo, at lige så vel, når der er en ledig byggegrund et sted, hvor Rema og 365 ligger, så kommer der Netto præcis på samme måde inden for bandemiljøet, hvor når der er et tomrum, så kommer der en ny gruppering, og det giver en ny... Ja, hvis man skal være positiv, så giver det en ny dynamik. Skal man se på det negativt, så giver det nogle nye problemer, nogle nye udfordringer for myndighederne, fordi nye grupperinger jo skal markere sig. Det gør de helst i det offentlige rum, og så følger der jo som regel forskellige overfald, knivstikkerier, skyderier osv. med sig. Så det har stor betydning for... hvad skal man sige, for de enkelte gruppers agerende i forhold til hinanden. Så kan man sige, at der er tale om en eskalering af bandekonflikten? Ja, man kan kalde det en eskalering og en forandring. Man kan sige, at det, der skete i går i Tårnbjerg, det er jo en klar eskalering i forhold til, at det er 2 skudepisoder, som finder sted ved højlys dag. Det er på et tidspunkt, hvor børnefamilier er på vej hjem fra arbejde og skole og fritidsordning. Det sker i et villakvarter, et fredeligt villakvarter som Tårnbjerg. Og det er en klar eskalering af den situation, der har været indtil nu. Hvor usædvanligt er det, at vi ser den form for skyderi og optøjer i sådan et roligt villakvarter, som det er i Tårnbjerg?
Jeg tror, det er en tilfældighed. Jeg tror ikke, at beboerne i Tårnbjerg skal frygte, at det bliver sådan et nyt centrum for skyderier. Jeg tror, det er en tilfældighed, at parterne har mødt hinanden. Det er lige så vel, at det er en tilfældighed, når de møder hinanden andre steder i byen. Det er tilfældige møder, og så jagter den ene part den anden. Og det skete jo så i Tårnbjerg i går.